I dag har vi fundet en kat, og han skal simpelthen bare smadres. Vi tager ham ind i et lagen og smadrer ham til væggen. Og vi sparker på ham, og vi putter ham ned ad trappen. Og bagefter er han okay. Lad os se. Okay. Åh. Smid ham ned ad trappen. Hent ham. Er det okay, så? Stadigvæk. Se, han er helt faktisk. Se, han blev lidt sur.